Hej YouTube, velkommen til i dag. I dag skal vi spille Garry's Mod. Og det jeg tænker mig at spille i Garry's Mod lige nu, det er på min egen server. Og det er faktisk også grunden til, at jeg ikke har lagt nogen videoer i lang tid. Because jeg har brugt rigtig lang tid på den her server, og jeg har simpelthen ikke haft tid til at lave videoer, både lektier og serveren. Så men nu er den, nu skal jeg ikke bruge så lang tid på den mere, så nu begynder der at komme flere videoer ud, og jeg håber at jeg håber I er glade for det. Ja, det håber jeg. Jeg kommer nok ikke til at filme særlig meget YouTube, eller YouTube og Minecraft hedder det. Fordi det er gået lidt fra, men måske kommer det nogle gange, måske kommer det snart, måske kommer det senere, måske bla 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 bla. Men jeg ved i hvert fald, der kommer 3 videoer ud i dag, den 30. Den 30. dag. Den 30. kommer der 3 videoer ud i dag. Den 30. Okay, ja. Ja. Der er 20 plus jobs på serveren. 27 jobs. Og snart 30 plus. Jeg har 3 jobs i hovedet. Jeg skal bare lige have min developer på her, sådan så han kan hjælpe mig med sådan noget, ikke? Og så, ja. Så håber jeg, at vi mødes inde på serveren. Hvis I har brug for hjælp, og I ikke spiller Smart DKP, jamen så kan admin så komme over og hjælpe dig. Eller du kan spørge nogen derinde på serveren. Og hvis de svarer, at de gamle hjælper, så er de der flinke. Hvis de ikke gør, så de der onde. Eller så det kan være det, fordi de er i gang med noget eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Jeg håber virkelig, at vi ses inde på serveren her. Vi har sådan en andet her. Og så her er lægestudiet. Det er den, I skal, når vi siger læge. Her er den der politistationen. Og her er banken. Og for at komme ned til bankstedet herind, så kan tunet komme ned. Der skal være en politimand. Du skal have det rigtige job for at kunne røve den. Og der skal være 2 spillere inde på serveren. Og så er der kardilleren her. Han har 4 biler. Vi skal snart til at få nogle flere. Det kan jeg faktisk godt til at gøre. Det tror jeg gør efter den her video. Ja, og så synes jeg altså også, der er nogle sikre steder som her. Så kommer man ned her, og så der er nogle steder, der altså er lidt gyslige, men alligevel ikke rigtigt. Er det helt mørkt, så er det nogle gange lidt uhyggeligt. For eksempel her er den her. Er det det her? Var det helt den anden? Det tror jeg jo, det var her. Det her, det dræber. Jeg ved ikke, om I kan høre det der. Men i hvert fald. Ja, jeg tror, det var det. Tak for det med, og vi siger bye bye. Jo, vent lige. Ikke bye bye nu alligevel. I kan ikke købe premium nu. I kan snart købe premium. Plus, at I kan ansøge på den her. Den skal I sende en e-mail til, så kan I ansøge derfra via den. Og ja, jeg håber, at vi så mødes herinde. Og I vil sige ja, tag join. Og så kommer der også giveaway på premium på et tidspunkt. Et eller andet tidspunkt giver jeg en giveaway på premium, så du ikke behøver at betale for det. Premium kan vi laver snart en premium money printer. Faktisk flere premium money printer. Ja, og jeg håber bare, vi ses herinde. Vi har aktiv admins. Der er rigtig mange admins inde hele tiden. For eksempel, at jeg er rigtig meget inde. Men tak for smag. Og vi siger, jeg siger, bye bye.